Halløj derude, og glædelig første søndag i advent. Dagens afsnit det kommer til at handle om nogle banebrydende videnskabelige forsøg. Nogle forsøg, som bliver gennemført på en, skal vi sige, lidt anderledes måde, end vi måske er vant til. Vi skal nemlig tale om nogle forskere, som i den grad tog ansvar for deres egne projekter. Når risikoen den blev for høj, eller andre simpelthen ikke troede på deres teorier, ja, så valgte de simpelthen at tage sagen i egen hånd og bruge sig selv som forsøgskaniner. Deres opdagelser har været med til at redde liv og give os mennesker en større forståelse for vores omverden. Og nu tager vi altså en snak om nogle af de vildeste eksempler på forskere, der har brugt sig selv som forsøgskaniner. Vi starter listen her med et forsøg, som er ret så ulækkert, kan man vist godt sige. For at bevise, at gul feber ikke er smitsom, så greb den amerikanske læge Stubbins Firth i starten af 1800-tallet til nogle ret så alternative metoder. Som det første, så skar han små rifter i sin arm, og så hældte han frisk sort opkast fra patienter med gul feber ned i sine sår. Og da han ikke blev syg af det, så valgte han at prøve at dryppe opkast ned i sine øjne. Firth blev stadig ikke syg, og opløftet af sin succes, så valgte han at tage endnu mere drastiske midler i brug. Han drak nu et helt glas bræk, og så sluttede han også lige eksperimentet af med at smøre sin krop ind i spyt, blod, sved og urin fra personer med gul feber. Og efter det her, ja, der var han altså stadig lige så sund og rask, som han hele tiden havde været. Et klart bevis på, at gul feber ikke er smitsom, konkluderede han. Det skulle dog vise sig, at han faktisk tog fejl i sin indledende teori. Gul feber er ekstremt smitsom. Han fik bare bevist, at den ikke smitter via kropsvæsker, og jeg skal komme efter dig. Nej, den er ekstremt smitsom, men den bliver altså indført i blodbanen via myggestik. Når en patient bliver opereret, kan vedkommende så nøjes med at få lokalbedøvelse? Ja, i 1921 der var der altså en kirurg, der stillede sig selv netop det spørgsmål. Og i stedet for at udsætte andre for den her test, ja, så valgte han simpelthen at lægge sig selv under kniven. Jep, i februar 1921 der besluttede den erfarne kirurg Evan O'Neill Kane så for at blive sin egen patient. Han ville fjerne sin blindtarm, og i den forbindelse så ville han også teste, om lokal bedøvelse, det ville være nok under den her operation. Med en masse puder i ryggen og et spejl at støtte sig til, ja, så gav Kane sig selv en lokal bedøvende indsprøjtning, så han bare lige blev bedøvet der i området, og så skar han ellers hul på sit maveskin ind til blindtarmen. En halv time senere, der havde han overstået operationen. Han var nu en blindtarm fattigere, men han var en vigtig erfaring rigere, nemlig at en lokal bedøvende indsprøjtning faktisk havde taget smerterne ved operationen. Kane kom så hurtigt oven på operationen her og opmuntrede sin succes. Ja, så opererede han altså igen på sig selv 11 år senere, denne gang for lyskebrok. Den her operation var noget mere kompliceret og tog hele 2 timer, men den var altså også en succes. Ved at lægge sig selv under kniven, så fik Kane altså bevist noget, som man ikke vidste der tilbage i 1921, nemlig at det er muligt at operere på en patient, som er ved fuld bevidsthed i virkeligheden, under lokalbedøvelse. En meget mere skånsom metode end fuld bedøvelse. Og vi bliver lige det her med operationer for en stund. For da hjertekirurgien den ligesom var i sin barndom, i sin ungdom, om man vil, ja, der diskuterede læger frem og tilbage, om en patient mon ville kunne overleve og få undersøgt hjertet via et kateter, som blev sat ind gennem en vene, altså gennem en blodåre. De fleste læger på det her tidspunkt mente, at sådan et indgreb det ville være dødbringende. Men ikke den kun 25-årige læge Werner Forsman, som arbejdede på et hospital i Eberswalde tæt på Berlin. Og i en middagspause en sommerdag i 1921, ja, der besluttede Forsman simpelthen at udføre det her eksperiment på sig selv. Han førte et 65 cm langt, tyndt kateter ind gennem en blodåre i sin arm og helt ind til hjertets højre forkammer. På sygehusets røntgenafdeling, ja, der kunne han så følge katheterets rejse mod sit mål og selvfølgelig hans store triumf, at han havde bevist, at det her indgreb det var muligt, og ikke mindst, at han havde overlevet. Kort efter indgrebet her, der udgav Forsman så en afhandling om netop hjertekateterisation. Men roste hans kolleger ham så for hans opdagelse? Niks. De fordømte i stedet indgrebet, som de mente var
alt for risikabelt. I 1940'erne der fik Forsman dog endelig overbevist lægeverdenen om hjertekatheterets fortræffeligheder. Og den dag i dag, ja, der er Forsmans teknik altså udbredt på hjerteklinikker over hele kloden. Teknikken gør det blandt andet muligt at foretage trykmålinger i hjertet. Og i 1956 der fik Forsman så endelig den ultimative anerkendelse, da han fik tildelt Nobelprisen for opfindelsen af teknikken. Og så skal vi til et lidt andet slags eksperiment. I 1930'erne der var forskere nemlig rygende uenige om, hvorvidt den her edderkop, den sorte enke, om dens bid var giftigt for mennesker. Så besluttede den 32-årige medicinprofessor Alan Walker så simpelthen for at tage sagen i egen hånd og lod sig bide af en hundedderkop. Blair fik krampe i musklerne, gispede efter vejret og vred sig i smerte, samtidig med at han svedte helt vildt og blodtrykket styrtdykkede. Han blev straks indlagt på hospitalet, og efterfølgende fortalte en anden læge, at han havde nærmest aldrig set en patient lide så meget. Og Blair han kom altså først til hægterne en uge senere, hvor han i løbet af den uge flere gange havde takket ja til at få morfin mod sine smerter. I månederne efter stikket her, der kløede det os over hele kroppen, og huden på hænder og fødder føltes som om det brændte, fortalte han også. Blair konstaterede herefter, at et bid fra hunden er faretruende giftigt. Og med sit forsøg fik han overbevist mange af datidens skeptikere om, at den sorte enkes bid potentielt er livsfarligt for mennesker. Og så er vi nået til det sidste eksempel. I dag der ved vi godt, at når en pilot bliver katapulteret ud af et jagerfly, ja, så bliver han eller hun udsat for nogle voldsomme kræfter. Det vi kalder G-påvirkning. Det vidste man også i 1950'erne, men dengang vidste man bare ikke, om mennesker ville kunne overleve og blive udsat for de her kræfter. På det her tidspunkt der var John Stapp læge i det amerikanske luftvåben, og i håbet om at opklare, om en pilot ville kunne overleve og blive katapulteret ud af et overlydsfly, ja, så havde han altså tilbudt at bruge sig selv som forsøgskanin. Til de forsøg der lod han sig selv gentagne gange spænde fast på en raketslade, som drønede afsted på en skinnestrækning. Det gjorde han som sagt mange gange, og en decemberdag i 1954 skulle han afsted på sin 29. tur. Det var altså den vildeste tur indtil da, hvor slæden takket være dens 9 raketter ville komme op på en hastighed tæt på lydens hastighed. Og det her, ja, det var altså ikke helt ufarligt, og under de foregående 28 forsøg, ja, der havde Stapp altså allerede fået en hel del knups, for at sige det mildt. For det første så blev han jo skudt afsted med en voldsom fart, men han oplevede de værste smerter og den højeste G-påvirkning ved de hårde opbremsninger. Han var ofte så medtaget efter forsøgene, at folk måtte hjælpe ham ud af slæden. Under de mange forsøg havde han for eksempel fået knust halebenet, brækket flere ribben og fået blødninger i øjnene. Så han var altså godt klar over, at han satte livet på spil. Og det sidste John Stapp han nåede at sige inden raketslæden Sonic Wind 1, den accelererede, det var: "Jeg forsikrer jer, jeg glæder mig ikke til det, der skal ske." Og som så ofte før, slap han altså heller ikke helskindet for den her tur. Den hårde opbremsning gjorde, at blodkarrene i Stapps øjne de bristede, og hans øjne de bulede ud af øjenhulerne. Han mistede synet, men heldigvis kun midlertidigt. Og han kunne glæde sig over, at udover at han nu var den hurtigste mand på jorden, ja, så havde han også bevist, at jagerpiloter altså godt kan overleve kræfterne fra ekstrem acceleration og hård opbremsning. Yep, det var altså et kig på nogle af de forskere, som gennem årene har lånt sig selv ud til gavn for videnskaben. Der er flere af dem derude, som man sagt skulle tage et kig på. Det var lige dem, jeg havde valgt at fokusere på i dag. Jeg håber selvfølgelig, at du nød dagens video, og at du måske også har lyst til at give et like i vores retning. Det vil jeg i hvert fald blive rigtig, rigtig glad for. Og selvfølgelig, følg kanalen her, hvis du da ikke allerede gør det. Som altid, tusind mange tak, fordi du så med. Og rigtig god første søndag i advent. Vi ses!